Okay, vi kører. Velkommen til Roskilde Universitets Valg-TV. I dag skal vi snakke med Peter Thiele, som stiller op for SF. Han skulle gerne ankomme her i sin grønne elbil. Peter Thiele, du stiller op for borgerrepræsentationen. Hvad er dit vigtigste forslag? Mit vigtigste forslag er at gøre noget ved miljøet i København. Vi har et rigtig dårligt luftmiljø i København, og derfor så har jeg foreslået, at Københavns Kommune skifter over til elbiler, så kommunen i hvert fald ikke forurener luften. Men hvad er problemet med benzinbiler? Problemet med benzinbiler er i forhold til klimaet, at de udleder CO2, når man brænder benzin af. Problemet med benzinbiler er også, at vi har begrænset mængde benzin i verden. Og så er det sidste, og det enormt store problem i København, og virkelig det, jeg vil brænde for at ændre på, det er, at benzinbiler udleder små partikler i luften, som er skadelige for folks helbred. Men Peter, er der andet, du vil gøre for at ændre klimaet i København? Ja, jeg vil også gerne have grønne pakker, ligesom den vi står i her. Grønne pakker betyder, at luftforureningen bliver taget op i det grønne og taget ud af luften, så den ikke skader Københavns borgere. Jeg vil også have mere grønt græs på tagene. Det er et forslag, man kan gøre. Og der er masser af andre ting, man kan gøre ved luftforureningen. Blandt andet en betaling. Hvad? Shit!